Podcast nummer 8. Klima og plantebælter. Når man skal inddele jordkloden i klima- og plantebælter, bruger man temperaturen som indikator, og man bruger nedbørsmængden som indikator. Og ud fra de to indikatorer kan man inddele i polarklima, tempereret klima, subtropisk klima og tropisk klima, og forskellige plantebælter. Det kunne være ørken, det kan være busksteppe, det kan være græsksteppe eller tundra, savanne, skov, forskellige skovtyper og regnskov. Når vi skal forsøge at beskrive klimaet forskellige steder på jordkloden, så kan vi bruge en hydrotermfigur. Og her ser vi to eksempler på hydrotermfigurer. En fra Moskva og en fra København. Og hydrotermfigurer er bygget op på den måde, at man nede på x-aksen har årets måneder, sammen herover, og op ad y-aksen har en dobbeltakse, hvor at den ene består af nedbørsmængden, og den anden består af temperaturen. Herover på højre side er den vendt om, men det er det samme. Man har temperaturen og nedbørsmængden. På de to hydrotermfigurer kan vi se, at søjlerne, som står ud fra årets måneder, det indikerer nedbørsmængden. Og for eksempel her fra Moskva kan vi se, at nedbøren i januar måned er ca. 45 mm, altså ca. 4,5 cm. Vi når et maksimum i juli måned på lige under 100 mm. Og hvor vi går over her i København, kan se, at nedbøren for januar er ca. 50 mm. Og vi når et maksimum i juli måned på lige under 75 mm, altså ca. 70 mm. Der er altså stort set den samme nedbør hen over året for Moskva og for København. De følger nogenlunde det samme mønster. Der kan være små variationer i den totale mængde, altså den maksimale mængde i juni måned er lidt forskellig, lidt mindre i København. Hvis vi så ser på de to røde kurver, så er det temperaturen hen over året. Og for Moskva kan vi se, at vi i januar måned ligger på minus 10 grader Celsius, og vi når et maksimum i juli på lige under 20 grader. Så falder temperaturen igen ned til december, sådan omkring minus 5 grader. I København ser det en lille smule anderledes ud. Der kan vi se, at vi starter i januar måned med en gennemsnitstemperatur på 0 grader. Så stiger vi hen over året, hen til sommeren, i juli, august på cirka 18 grader, hvorefter vi falder igen ned til cirka 2-3 grader i december måned. Og det er altså gennemsnitstemperaturer taget hver dag i løbet af en enkelt måned, lagt sammen og divideret med antallet af dage i måneden. Så har vi altså gennemsnitstemperaturen for henholdsvis januar til december måned, de to pågældende steder. De to hydrotermfigurer fra Moskva og fra København er en oversigt over, hvordan klimaet er de to steder. Man har taget middeltemperaturen for januar måned gennem en længere periode, typisk 30 år, og regnet gennemsnit på, sådan så vi kunne se, hvordan klimaet har været over den her 30-årige periode. Og så vil man få en figur, som ser ud på den her måde. For Moskva kan vi se, at middeltemperaturen er på 5,1 grader Celsius, årsnedbøren er på 691 mm. For København kan vi se, at middeltemperaturen er 8,5 grader Celsius, altså lidt højere end for Moskva, og årsnedbøren er 602 mm, altså en lille smule mindre. Og ud fra de her to figurer, to hydrotermfigurer og de her nøgletal, kan vi give et bud på, hvordan klimaet er de to steder. Hvis vi husker nøgletallene fra Moskva og fra København, kan vi se, at den varmeste måned er over 10 grader. Vi har mindre end 4,5 måned, hvor temperaturen ligger over 10 grader. Det vil sige, at vi er i et tempereret klima. Og hvis vi kigger på årsnedbøren, som lå over 600 mm de to steder, København kom lige op på 602 mm, kan vi se, at det er løvskov. Måske med overgang til nåleskov visse steder. Vi har altså brugt de to indikatorer, temperatur og nedbør, til at indplacere Moskva og København i henholdsvis tempereret klima
og plantebæltet, som hedder løvskov. På samme måde som vi har inddelt København og Moskva i den tempererede klimazone og som løvfældende plantebælte, kan resten af jordklodens landområder inddeles i klima- og plantebælter. Vi ser altså, at vi har en tropisk zone omkring ækvator, hvor det er varmest, hvor vi har regnskov, savanne og busksteppe og ørken. Vi har henholdsvis nord og syd for ækvator en subtropisk zone, ligger her på den nordlige halvkugle, hvor vi har skov og savanne, græssteppe, skov og andre typer plantebælter. Igen nord herfor ligger vores egen klimazone, den tempererede zone, med forskellige typer plantebælter, og længst mod nord ligger den polare zone, hvor vi har tundra og indlandsis. På samme måde kan vi se ned på den sydlige halvkugle, vi har en subtropisk klimazone, vi har en tempereret, og vi har en polar klimazone længst mod syd.